Oh. Yeah. Okay. Yeah. You know what it is, Yeah. Boom. Det er det, jeg har. Så er du nødt til at finde på noget mere. Jeg fik lige et drømmesyn. Nia, du dansede rundt i noget røg. Røg? Det var ikke godt, vel? Jo, for du så glad ud. Hvad tror du, det betyder? Booker, det var ikke noget drømmesyn. Hvad? Det var inspiration. Ja, det er det, vores sang skal hedde. Like a smoky flow. Yeah, I got that smoky flow. Yeah, I'm about to let him know. Okay. Ja, den tager du. Okay, ja. We got that smoky flow. Yeah. Okay. Hvad om jeg tager den her, okay? Yeah, we about to let him show. Okay. Yeah. Sådan. Må jeg? Bro, værsgo, okay, du tager bare den næste der. Ord. We got that smoky flow. Yeah. Okay. Den jeg troede helt seriøst, vi var nødt til at låne noget fra Drake. Jeg troede ikke, jeg kunne få et ord frem, men det gik. Hør venner, jeg fandt en røgmaskine. Wow, en røgmaskine. Måske var det den, jeg så. Lad os bruge den til vores video. Ja. Booker, Levi, der er aftensmad. Vi må gå. Hvad? Nu gik det lige så godt. Hvis vi ikke går hjem med det samme, så kommer mor herover. Hør, fik I ikke min sms? Aftensmaden er klar. Hvad skal vi gøre? Hun må ikke finde ud af, at vi er alene hjemme. Jeg klarer den. Okay, kom. Jeg leger jer min mor. Okay. Kom så. Ro på, dame. Okay? Hvad har I gang i derinde? Vi siger farvel til fru Amalie. Farvel, fru Amalie. Unger, smut så med jer. Jeg skal lave pizza til min datter. Kom nu. Hvis du vil have mere som dette, så se med på Disney Channel.